Jeg skal bare lige se, om pjernen har sat det til. Kan man få pengene tilbage? Nej. Er det ikke noget med, at man har 14 dages returret? Nej. Ikke her. Hvad fanden er det for noget pis? Det er en pæn hul, du har her, synes jeg. Ja, er det ikke? Ja, det synes jeg, der er. Men det er som om, der må... jeg skal mindst have 64 diamanter for at beholde den. Byen skal faktisk betale dig for, at du skal bo der. Det er sgu da, fordi jeg skal det, far. Sådan er det. Når vi er utilfredse, så betaler borgerne kraftedeme mand. Kraftedeme lærer det, mand. Så kan I sæt med lære det i små børser. Du synes, hvor meget homoseksuel. Altså, skal man virkelig til miniverden for at få tre? Ja. Og der er pisselagt. Du skal trykke slash-spawn og så lige overfor. Jamen, så kan jeg jo ikke komme hjem igen. Jo, T-spawn. Jamen, ikke ned i min hule. Er du dum? Er du dum? Jeg er meget utilfreds. Ja. Sådan kan det gå, Martin. Men Anders, du har kun lånt de diamanter, det er jo... Nej, backseas. Jeg skal jo faktisk igen inden for en uges tid, ellers så falder hammeren, du. No backseas. Anders, vil du have nogle diamanter? Ja, jamen det er jo fordi, jeg snød ham. Ja, du snyder, ja. Nej, men det er jo lidt svært at snyde. Man kan da ikke snyde i Minecraft. Kan man det godt? Vi ved jo aldrig, hvornår det er op til, vi må ikke give folk gode idéer. Hvad du er? Gå nu væk! Spade, mand. Sådan en har jeg. Ja. Fuck. Der ligger en spade. Gå nu væk. Arne? Ja. Total linselus, mand. Det var dig, der gik ind for mig først. Ja, men det er dig, der fortsætter. Altså, er det Linse Kessler, eller hvad fanden snakker du om, Anders? Bare Arne, der er sådan totalt hopper ind foran kamen. Det er fordi, Anders han har taget sit munketøj af. Bare er ikke, nøgen! Anders er ikke længere munk. Jo. Men nej, men det er bare til vask. Ja, det er fordi, mor hun skal lige vaske det. Det er til vask. Kan ikke gøre færdig. Sådan er det jo. Jeg synes, vi kan, altså, vi kan ikke alle sammen være en dirty little monk, Arne, og rende rundt i samme tøj hele tiden. Jo. Det har jeg gjort sådan 3 år i streg. Samme shirtless. Der er zombier! Den forsvandt. Så du har faktisk rendt rundt i 3 år med... Hvis zombierne kommer ind på vores kunst, så forsvinder de. Hvor sejt! Det er bare airpack. Kan man også få sådan en mod fluer? Fordi så kunne jeg godt bruge sådan en. Kæft, hvor der mange fluer og myg på mit værelse. Det er konstant træls. Hvem er min nabo? Det er altså... Jeg gætter på det, der er Laura Kaiser. Mest fordi det står der, gør det, er det ikke? Nej! Hvad navn står på postkassen? Nej. Martin, mand. Gætter på det, Laura Kaiser. Hold nu op, mand. Jeg har ikke spillet Minecraft seriøst længe. jeg tror aldrig, jeg spiller Minecraft seriøst, hvis jeg skal være helt ærlig. Jamen, jeg kan ikke finde ud af, hvorfor virker den der... Nej, hvor du spørger meget, det er da helt vildt. Jamen, hvordan kommer man til spawn, når skråstrej spawn ikke virker? Hold kæft, du skal skrive... Hvad? Skråstrej spawn, den virker ikke. Hold nu kæft, Jamen, den virker ikke. Hvordan kommer man så til spawn? Slash spawn for helvede. Det virker ikke. Har du trykket på den der medlemsting? Der står, du har ikke adgang til den kommando. Har du trykket på den der medlemsting? Prøv lige, skriv lige noget i chatten. Ja. Ej, mand, du har ikke læst dig hjemme. Hold nu op, mand. Du er bare tonset igennem det der spawn der. Regler, det skal jeg da ikke læse. Så skal du gøre det, så skal du dø. For at komme til spawn. Nej! Og så når du kommer til spawn, så læser du lige helt i det der regeltæppe, og så sidder der sådan en knap, hvor du trykker på, hvor der står, så bliver du medlem, så trykker du på den, og så bliver du medlem, og så kan du skrive. Ja, men hvordan kommer han til spawn nu? han skal dø. Han skal bare lade sig dø. Jeg skal låne kiste. Du skal ikke låne noget, noob. Jo, jeg har faktisk mange værdifulde ting. Du skal bare... Låne mig så en kiste, mand! Jeg kan være gist for dig. Jeg stoler ikke på folk, som har en hule under sit hus. Der er sådan lidt for meget bad. Hør her, mand. Du fik 15 diamanter af mig. Ja. Yeah. Fordi jeg ikke mig om. Smid tingene for mig. Hvor er du henne? Ja.
Ja, de er meget værdige. Men dem havde du jo fået, Krølle. Og min velkomstbog, den skal jeg også have igen. Det kan du nok ikke komme af med, så det behøver du ikke. Så. Så, nu døde jeg sgu. Så. Respawn. Nej, nu skal jeg da tage den der quiz forfra. Ej. Så kan du lære det. Det er grund til, at du skulle tage den quiz der forfra. Det er ligesom der, du kommer her til knapperne. Sig det bare. Og nu skal jeg gøre alt det her forfra. Martin, mand. Martin var sådan, okay, du bare nu har jeg registreret regler. Åh, en sommerfugl! hvis vi ikke havde sagt det, så havde du været sådan en rigtig noob, der bare spurgt i chatten. Hvordan kommer jeg til spawn? Har du læst reglerne? Nej! Det har jeg ikke. Er det ikke engang løgn? Hold nu op med at mobbe mig! Når man laver sådan noget der, bare tonser igennem og bare tænker, regler, det behøves jeg ikke at læse. Kæft, man. Nå, nu er jeg i hvert fald medlem. Så kan du skrive. Nu skal jeg have mine ting igen. Skal du bare sige, hvad for nogle ting? Vi har ikke fået nogle ting. Ej, jeg skal have mine meget værdifulde ting igen. Så må du nu har jeg jo også betalt ML-coins, for det er det. ML-coins? Det står der sgu da. Mener du, at det hedder MLC-coins? Nej, ja, det gør det. Jamen, det gør det. Det hedder MLC-coins. Hej, Arne. Jeg er ved at sætte jord på tallet her. Det var en fantastisk idé, du havde der. Det synes jeg faktisk talte også, det lige var. Jeg synes, må jeg var godt få mine ting igen, Arne? Hvem er Marne? Arne. Jeg står lige ude foran din dør. Jeg er ikke ved min dør. Hvor er du så? Jeg vil gøre hjemme igen. Skulle aldrig have givet det. Anje! Jeg står her på taget af jeres hus, fordi så muligheder jeg bare. Det gør du bare. Giv mig min ting igen. Okay, så må du finde mig. Det kan jeg jo. Jeg har fundet dig. Skal jeg lige komme op og åbne? Jeg kommer lige op og åbner. Jeg skal nok komme op og åbne. Ej, man, total nyt. Står bare og kigger på dig nu, Anders. Kom så. Ui! Hvor er du henne? Pulu. Helt ned. All the way. For helvede, Anders! Han var hernede lige før. Jeg sværger. Jamen, han svæver. Hvor fanden er du henne? Er i mine verden. Skal med i jord. Nej, stopper du! GG, Arne. GG. Arne! Creeper! Nej, hvad hedder det, Arne? Åh, lorte trapper. Jeg tror lige, jeg går FK. Why? Kæft, mand. Hvor er min ting? YMCA. Nå, hvordan kommer man til min verden? Går du til spawn? Jeg er i spawn. Og så går du bare lige ud. Bare lige ud. Bare lige ud. Ine verden, her skaffer du materialer. Åh, det var godt nok hurtigt. Til højre eller venstre? Højre. Okay. Til højre eller venstre? Det er ikke. Okay, Arne. Hvor er du henne? Jeg er i byen. Bulu, Arne, hvor er du henne? Hej, Anders! Hej, Arne! Allerede tilbage fra miniverden! Det var dejligt. Arne, du skal virkelig bare voldtage sig en munk. Nej. En munk. Er det heldigt for? Som ikke er i celibat. Jamen, der er ikke nogen, der snakker om, at vi er i celibat i den her år. Hvorfor er Pjavn ikke ind i opkald, hvis han bare står og kigger ned i byen? Det må da være kedeligt. Jamen, man må da sten helt vildt, mand.
Prøv lige at åbne døren, så jeg kan komme ind i huset nu. Åh, for helvede nu, mand. Jeg har du run, Anders? Jeg tager til min verden. Jo. Nej, fuck nu af jer. Kommer jeg op og åbner. Fuck nu. Det er det, jeg vil have min ting. Kom ind. Jeg vil have min ting. Okay. Giv mig min ting. Jeg vil have min ting. Nu. Ellers så siger han det til en admin. Jeg vil sige det til min mor. K den. Ellers så signerer jeg bare Anja i trosten af hans liv. Det gør du bare. Så jeg bare hopper ind i ham. Jeg er bare ligeglad. Prøv at kigge på min skin, Anders. Skal du se min tidsmand? Ja. What the fuck? Der er bare så mange, der ikke lægger mærke til den. Du er så nasty, man. Jeg fatter ikke, at Mike X, vi optog fucking en hel sæson af det Tekken-lort der. Der var ikke én, der sagde noget om den tidsmand, der er på min skin. Det er helt vildt. Og jeg er fucking hængepatter. Kan du se det med to mega lange næbels ovenover? Det er slaggy titties, det der. Der var ikke nogen, der lægger mærke til det. Ja, det kunne du jo se, hvis du var her, Arne. Arne, han er travlt i min verden. Jeg tvivler. Det tvivler jeg også på. Arne leger bare hide and seek. 1, 2, 3 kroner for Arne. Arne er fundet. Her lyder dåsen. Hvad det var? Okay, Martin, hvis du er hovedet, så står jeg i sporen. Så smider han bare ting random. Fuck nu af. Hvorfor laver du ikke bare nogle ting? Hvad? Hvorfor laver du ikke bare nogle ting? Dem havde jeg lavet helt selv. Smop. Bare andet controller. Arne troller, ja, han gør. Jeg kan jo ikke komme ud af huset, Arne. Ej, det er lidt ej, for helvede, mand. Så skal man bare lege totalt dørmand her. Hvad fanden sker der, mand? Hold nu pisse, mand. Du har ikke overvejet bare at lade den stå åben, eller hvad? Det kan jeg ikke. Den lukker selv. Så skal du ligesom flytte dig fra døren der. Så er den. Det er den anden dør. Der er jo to. Okay, hvor er du henne, Arne? Nu står jeg... Ej, nu må jeg ikke fjerne de der vines fra døren der. Fordi jeg løber hele tiden ind i dem, og så... Skal jeg blive hævet op? Det var. Nej. Arne, hvor er du henne? Så må du finde mig, fordi nu kører jeg. Fuck nu af! Hej! Jeg vil have mine ting! Giv mig dem! Så, hvorfor ligner du ham Jamie? Det er fra Mythbusters. Dit skin ligner fucking Jamie. Jeg fik dig ind i huset, og der er slet... Nej! Nej! Og der er lige fucking dit levende menneske! Ja! Han har joinet vores kult. Han kommer aldrig ud. Jeg vil ikke være mund! Hvorfor? Arne, giv mig hjælp igen! Giv mig det så! Føl, røv hul! Du! Nej! Hvorfor? Du ligner seriøst Jamie fra Mythbusters. Prøv at kigge på ja, det der skin. Han mangler bare lige den der kalot der. Ja, den der barat. Ja, baratten, ja. Sorry. Og så sådan lige en hvid i skjorte. Ja. Giv mig det! Det er sjovt, hvis du gik ind. Ja. Det er fordi, jeg gik ud og så var Martin ved at gå ind i huset. Jamen, nu står jeg her, så kan døren ikke lukke. Der var én ting. Giv mig så resten. Der var en anden ting. Der var den tredje ting. Og femte, sjette, syvende. Oh my god, Arne. Hvad havde du egentlig med? Jeg havde fuld armor, fuld tool og jernværktøj og... Det skal du sige. Det er sgu da rigtigt. Jeg har fået dem af krølle. Ups. Der er det, siger du selv har skaffet dem. Det gør jeg lige meget. Ja. Jeg har ikke fået alle mine ting, og har det afleveret, så. Help mig! Oh my... Ja, hvem er resten? Du burde da også vide, never trust Arne. Aflever Arne!
Aflever! Ah, der er så åben dør! Hvad er mit bad? No, I don't wanna do that. Hvad er mit fucking bad? Jeg gider ikke at være dørmand mere. Arne, giv mig min mad. Nu har du fået din mad. Hold dig væk fra huset. Du stykker. Jeg har fået 5 ud af de fucking 20, jeg havde. Anders. Ja. Arne, dit fucking... Giv mig min mad. Hvad laver du, Arne? Vi har et vest, der kigger på os. Hvad har vi været, der kigger på os? Et menneske! Ved man godt. Sig til, at man skal lade være. Det er pisse ubehageligt. Jeg skulle være en creeper, din idiot. Kommer jeg lige op og kigger. Første town i chat. Hvad er der nu galt med ham der? Det er fordi, han skulle have skrevet i grå, ikke? Så løb han ind. Løb han ind? Ja. Ja, men nu kan I ikke finde mig. Jo, du står op. Jeg spiser din mad, hvis du ikke kommer ud. Hold nu kæft, jeg kan ikke komme ud. Døren er åben. Det er lukket. Giv mig så min mad. Hvorfor kan jeg ikke? Nu lukker fucking døren lige foran mig. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan tilføje dig til grunden. Giv mig så min mad. Det bliver klart. Løb så! Efter mig! Arne? Ja. Jeg kan ikke engang spise min mad, så meget lækker der på serveren endnu. Det bliver bare ved med at spise. Sådan der, nu skidt der noget. Sådan der. Sådan der, så fik vi det på plads. Hvad er det mad, jeg havde? Ej, det skulle du ikke lave jord, egentlig. Du er jord. Wow, GG for comeback. Du er jord. Jeg har jord. Fuck, du er med alle de fucking fluer, mand. Hvad sker der? Jeg bliver havet af dem. Det er vi her om, Jakob. Jeg bliver havet, mand. Oj, fucking Jakob, mand. Hvad siger du? Finder Jakob. Finder Jakob. Finn. Ja, eller Finn Holger. Er det godt eller dårligt, hvis man går ned til sin boghandler for at købe en Holger-bog, og så man ikke kan finde den? Bare bjergfrihed. Best joke ever! Arne, vi mangler jord heroppe. Jeg har faktisk noget jord. Oh. Kunne du tænke dig det, Anders? Jeg kan tænke mig noget jord. Jeg har lige det bare et sikkert spørgsmål. Her. Nå. Det er lige what? Hvad er han? Hvad er heldet her blevet her? Pjørn er bare pjørn. Pjørn. Hvad siger ham? Jeg siger pjørn. Hej, fader. Fader Arne. Hvordan skriver I? Er det bare TC eller hvad? Ja. Ja. Ej, det er sgu da rigtigt. Ej, Martin, man. Det er jo helt... Jamen, det er sgu da langt til siden, jeg spillede på en også tab. Man skal da også bare hele tiden holde dig i sidst, jeg spillede på en tavleserver, det var sammen med Rikke og Mick. Det er fandme det er over et år siden. Du skal bare holde dig i hånden hele tiden. Mm. Det er sandt. Ej, Grølle. Det er ligesom sådan, man spiller Minecraft, altså. Der så. Står de så meget reglerne på serveren, man skal hjælpe hinanden. Yeah. Jeg hjælper også til at få dine ting igen, du skal bare efter mig. Ja, det tog også kun en halv time. Hvad er du? Lige meget. Det er lige meget.